Okay, det er sådan, at jeg lavede en video for lang tid siden på det her værelse, hvor jeg lavede ASMR. Okay, altså, det er rigtig, rigtig, rigtig cringe, og jeg ved ikke, hvad fanden jeg havde gang i. Men I skal få lov til at se den. Det var 3 minutter, I skal få lov til at se den. Ja. Hej, velkommen til den her video. I dag skal vi lave en ASMR-video. Jeg ved godt, det bliver fucking cringe og alt muligt, ikke alt, men... Jeg fik bare lige lyst til det. Så det gør også, at jeg henter lige tingene, ikke også? Okay, Vilas, hvad fanden har du gang i? Jeg ved godt, hvad jeg fandt, jeg lavede, men... Ej, nej, nej, det er virkelig slemt. Okay, vi starter med sådan her æbe. Okay, det her er det fremtidige, Vilas. Jeg ved godt, det var lidt cringe der, men...